Au, han slår rundt. Hej alle sammen, velkommen tilbage til en ny video. I dag sidder jeg inde på Angry Birds igen, og nu sidder jeg på min station, så det bliver meget bedre nu. Men ja, lad os lige komme i gang. Jeg har fået YouTube-rank og sådan noget, så det er mega fedt. Så jeg sidder her i Spawn. Jeg har lige fået YouTube af Iron, så det er faktisk pænt fedt. Ja, står her i Spawn igen, og vi skal simpelthen prøve nakkevagt. Simpelthen. Så, jeg har faktisk fået en ny YouTube-sælger også. Lige her. Donate til Fiskgaming YouTube. Den er pænt stor. Jeg har lige 3 kister her, lidt brød. Lidt brød herinde. Har lidt gear der. Jeg lægger den op. Og hernede. I må kigge. I kan aldrig se, hvad det er, jeg gør. Men altså. Prøv lige at kigge den wheat farm her. Holy moly, den der big man. Den kan vi lige høste. Det kan vi så ikke. Rip. Nå, det skal jeg lige få fikset. Det er for at lige snakke med egen om. Så har vi fået et lille bord. Og et køleskab. Det var sgu godt, den er. Hold da kæft, man. De har da haft travlt, dem der var for sidst. Så lægge noget på skylling her. Og så har vi YouTube donationer. Vi har fået lidt seeds. Og så lidt melon. Så seeds, det tænker vi lige lægge herind. Og så melon bare øverst. Men, så jeg fundet den her vagt. Der. Okay. Nej, jeg kan ikke gå her. Jeg kan ikke komme ud. Rip. Sådan her. Okay, så går vi lige om bag her. Går bare lige her i minen. På med gear. Og så er ellers bare lige. Okay. Er klar? Au, han slår rundt. Rip. Nå, ja. Yeah. Så håber vi ikke bliver sat i isolation. Det gør vi sikkert. Hvis vi gør det, så klipper jeg lige ind til. Videre det, at kom derhen. Så yes. Bliver ikke sat i isolation. Nå. Fed. Vel. Slash kit. Okay, vi kan tage kit Angry. Det er det her kit. Jeg tror det var så YouTube kit. Så kan vi tage kit kriminel. Er det ikke sådan? Kriminel uden tårn. Sådan der. Så kan vi tage kit jeg ved ikke om vi kunne tage kit VIP. Og så kunne vi tage kit Gold. Der giver jeg så godt det her. Og så kit Diamond. Hold fast, mand. Vi skal lige have en, tror jeg. Lige en med al vores gear. Alt gear, det er bare heroppe. Det får lige sorteret bagefter. Ind med alt det her. Hold da måned. Det kan man ikke. Puh. Og så en masse brød også. Wow, det er egentlig meget brød, vi allerede. Nej, alt vores mad, det skal ind i køleskabet. Det der på holdet og sådan der. Vores stjerner kan vi også bare lægge derinde. Og så har vi også pænt mange kister herinde. Men ja, så skal vi altså lige gå rundt. Har vi ikke en hakke? Nej, det har vi ikke. Nå, så må vi lige få købt sådan en. Finde sjov, men den er over. Den er lige derovre. Lige der. Jeg tror det herinde. Niks. Kan man købe det herinde? Yes. Sådan. Har jeg ikke nok penge? Rip. Vi må finde nogle penge. Vi skal lige få en BM. Ja. Tænker vi sælgerne. Det var sgu ikke så godt. Jeg synes ikke nogen penge. Rip. Hvor fanden er BM'en?
Hvor er BM, Lukas? Den der, så løber jeg lige lidt rundt ind til, vi lige finde. Prøv at se, om jeg kan finde det i mellemtiden. Der er isolation. Skal du fuck med mig? Det var ikke nogen så har vi fået en pickaxe. Kan ikke slash heal eller sådan noget. Next. Det, ja. Her er lige lavet lovlige ting. Vi skal have fundet delen til BM der. Kan jeg overhovedet gå hen? Nej. Kan det være ham, der er BM? Nej. Hvor er BM? Den er mine. Vi kan lige gå hen og mine lidt. Bum, badum, badum. Jeg håber, I nåede min video. Jeg vil meget gerne smide et like eller en kommentar. Det kunne hjælpe mig meget og sådan noget. Det kunne være rigtig fedt, hvis I gad smide en kommentar. Okay, der er lige en, der spammer der. Mine. Der er rimelig god mine her. Hvad er det, FK eller lige der straffes der, eller hvad? Nå, lad os lige se her. Hov. Okay, ham der skal vi lige have flækket. Han har noget gear. Jeg tror, han har flækket. Nej, det var det ikke. Det var vagten. Yep. Oliver Håndrup. Det er sikkert. Har de en slagsbælte? Nej, de er ikke vendt på. Lol, den er nemlig sikker. Skal han have selv solgt alt det her? Sådan der. Kan man ikke tage lidt dødt? Nej, det kan man ikke. Græs dødt. Nej, jeg gider ikke selv her. Den. Okay, der. Hun skal det. Au. Ligner ikke lidt. Fuck nu af din grimme hacker, mand. Au, hvor nu ikke din... Jamen, det gider vi ikke. Ind i casino. Hallo, så du ikke noget vagt? Hehe, så ned. Au. Nå, hov. Der er en, der står med gear på det. Ja. Har det ikke til. Det er pænt rip, det der med farmen der. Og det ender med at vi ikke finde BM. Det er... Lige du sekunder. Sådan der. Der var lige hul noget. Kan vi ikke tage noget? Skal noget mad med? Jeg skal aldrig sådan gå ud med. Det er helt sikkert. Og så måske lige svær. Der var helt mere svær. Og så lige sådan der. Bum, så er det godt kørende. Hvor fanden er det BM henne? Kan man ikke slå her, eller hvad? Wow. Okay, han er godt gear på sig. Hvad var han er? Rip. Men jeg synes, det lægger lidt nu. Ja, lidt. Kun lidt. Sådan nu burde det ikke
Ja, så burde det gerne være vores sted. Lad os lige se, hvem der er online. Det kan jeg ikke. Rip igen. Næste ring koster 100k. Vi har 770, så... Yeah. Hvor er BM? Okay, vi tager lige et normalt sæt jerngear med. Sådan der. Bare lige så det er det. Hvis det er noget, vi kommer ud på sådan noget igen. Og så kun lige ikke så meget mad med, fordi vi bruger rimelig meget mad på det her. Ja, så skal vi lige slå en sjæl. Det er en mørk rib. Ja. Så egentlig ikke så meget at lave, når man ikke har fundet BM. Det så du ikke have været. Det gjorde du faktisk ikke. Men er der ikke noget casino her? Jo. Kan man... Nej, vi er næsten råd til en diable. Man kan få en diable. 25k. Vi skal have en 25k. Det er i hvert fald 100% sikkert. Giv mig lige sådan en pickaxe der, så skal jeg sgu. Så skal jeg lige... Vi tager sådan der. Sådan. Og så må vi ikke dø nu. Det vil ikke være så godt. Så går vi bare lige herinde. Tager man lever der. Eller der ligger. Så kan det være, at vi får noget godt ud af det, så masser af penge. Sådan der. Jeg er en egentlig. Jeg tror ikke. Det er jo Lucas inden, men altså. Ellers ikke. Og det burde også snart være nok det her. Bare lige sådan 25 dollars. What the fuck? Du skal ikke abuse. Nej. Au, for fan. Er han vagt? Det håber jeg da ikke, han er. Silly. Sådan der. Så har vi gået. Så lad os spille. Slash money. Jo, 1.000. Hvad? Har jeg 1.400? Hvis jeg har det. Okay, men det giver godt. What? Det giver godt. Så kan vi jo lige købe sådan en her. Kom så. Jackpot. 25k. Der var den der. Og så bare sådan noget godt. Bare sådan over 1000. Pis. Hvad er det for noget møg? Okay, vi kan købe en til. Okay, lad os se. Altså bare over 750. Over 1000, så er jeg sgu glad. Sådan der kunne jeg også godt bruge. Nej. Okay, vi kan købe en til. Okay, 3, 2, 1, 20. Okay. Jackpot, kom så. Ham der Niklas Mikkelsen, det er vist ejeren. Jackpot. Det kunne være ret med sådan en. Bare lige starte ud med. Ja, okay, der tjener vi lidt på det. På det være 25k. Det kan være rimelig rart med 25k. Lad os lige tage en til. Og håber vi får 25k. Lad bare noget godt. Yes, 1400. Så har vi da vist brugt det penge, vi skal bruge. Altså, okay. Ja, det bliver en for den her gang. Tror jeg. Vi kan lige ind vores celle og slutter den af. Sådan.
Så går vi lige herinde i vores dejlige bord. Nå, men tak for den her gang. Vi ses næste episode. Og hvis I kunne lide videoen, smid et like eller en kommentar. Det var jo mega fedt, hvis I gjorde det. Skriv mig gerne, hvis I mere herindfra. I hvert fald ses vi næste gang. Hej hej.